Vidste du, at nanoscience har ført til, at den her tennisbold bouncer i længere tid? Nanoteknologi bliver brugt en del inden for udviklingen af sportsudstyr, men specielt hos tennis er det særligt populært. Nanoteknologi hjælper nemlig tennisbolde med at holde deres springkraft i længere tid. Dette skyldes, at indersiden af en tennisbold er coated med en nanoclay-legning, der holder trykket inde i bolden. Strukturen af nanoclay-materialet gør det næsten vægtløst, men sørger for, at bolden bouncer bedre og holder i meget længere tid. Nanoteknologi bruges ikke kun i bolden, men også i catcheren. I catcheren bruges carbon nanotubes til at gøre catcheren lettere, stærkere og mere robust. Carbon nanotubes er nemlig både stærkere end stål og mere fleksibel end gummi. I start 2000 begyndte markedet for catchere med carbon nanotubes. En spiller som Roger Federer var med helt fra starten og har vundet mange turneringer med denne type catcher. Sidenhen er catcheren blevet meget populær blandt professionelle spillere på grund af den ekstra power. Så næste gang du spiller tennis eller lignende, så er der garanteret nanoteknologi involveret.